Jeg har den her gamle havetraktor, der har problemer med at starte nogle gange. Hernede, der sidder starterrelæet. Det ene tykke kabel går op til det. Her på den anden side, der sidder et kabel der. Så lægger jeg lige en haveflis på for at aktivere sædekontakt. Så sætter jeg tænding på. Jeg tager en skruetræk her på den ene, og så på den anden. Det kan være lidt svært. Det er jo ikke noget permanent fix, men det er for, at der lige starter den, så man kan slå græs. Så kan man jo løse problemet senere. Jeg tror, at mit tilfælde det er tændingskontakt, det er galt med. Men det kan også være starterrelæet, der sidder hernede, der irrer, når den har stået en hel vinter ude. Tak fordi du så med.